Vi er ude at sejle i en Greenwave-båd, og det er en svensk skærgårdsjolle, som har det særlige, at den er fremdrevet af en elmotor. Elmotoren får sin energi fra batterier, og batterierne bliver ladet op af solpanelerne, som sidder heroppe på taget. Eldriften giver den fordel, at det er stille sejlads, ingen voldsom motorlyd og heller ingen forurening fra udstødning osv. Og når den så samtidig lades af solenergien, så er den CO2-neutral. Vi kan faktisk få al vores sejlenergi fra solpanelerne. Og solbåde er jo særlig velegnet til søområder og åer, og i det hele taget steder, hvor det er vigtigt, at man holder eller værner om naturen. Og de hastigheder, man kan opnå med sol- og eldrift, er ganske udmærket til sejlads på søer og åer. Så derfor så giver Greenwave-båden her og andre solbåde gode muligheder for bæredygtige naturoplevelser.